Nå, der mangler bare noget. Bare i gang se om der kommer ind. She was my sweetheart. Så jeg vil bare ikke armben der fra ud af sengen i morgen. Sov nu. Det kunne jeg tydeligt høre. Jeg tror ikke, den der bag. Ser jeg ikke. Ej, det var noget af den stil. Man lyder noget kedeligt, når man lige har sovet 5 timer. Kommer ikke på, hvem man er. 5 timer? Ja, nej, du lyder så skide frisk, Lars. Det er utroligt meget. Det er bare... Kan du ikke følge med? Vi skal bare lige have en, der holde lige. Nej, jeg skal bare lige holde, så retningslinjen er. Det har vi aldrig optaget før. Ombord på en færge. Hvor er vi på vej hen? Højt op. Skal vi ikke gå ned her? Hvis vi går ned her, så er det ikke helt galt. René, jeg går ned her i stedet. Undskyld, Pia. Men det er krabbe på. Jeg tror, han kommer op i den hus til 15. juni. Nej, er der nogen, der skal med mig hen? Ja. Jeg har betalt færdig til penge. Prøv lidt penge. Du skal ikke optage kæbedansen nu. Gæt den, du skal optage. Så er der en chance for, at du kan zoome over. Det er motivet, der er dårligt. Kom her til. Ja. Der var vi stillbillede. Kan du gå ind og tage det lille billede? Merci.
Du optager ikke, vel? Svend? Hvor sidder dit kørekort? Sig hej, det. Næsten så jeg. Det gør lige sådan. Det er Jens mor. Kan I smile alle sammen? Må jeg se? Ej, hvor har varmt. Skal vi tage en dukker mere, inden vi kører videre, eller hvad? Eller har du fået nok nu? Så skal du sgu da filme. Må du lige fortælle mig? Så er vi klar til optagelse. Det må jo lægge en lille stil. Så smil ind i æsken der. Lad os nu få et smil på turen, ikke? Kommer det lidt til. Spis tænder er det mindste, man skal få. Ja, det er det gør. Gå ind og stå på spejl. Så kan vi stående så lidt. Næsten er det, vi skal hjem igen. Skal I på arbejde på lørdag? Hvad så med at tage en weekendtur til havs? Skal til fødselsdag. Det er klart, hvis I synes, det er vigtigt. Det gør det. Det er også. Den kan I altså ikke blive ved med at bruge som undskyld. Ikke så meget, men det fandme godt. Nej, der er ikke længere, hvis man kører den direkte her. Der er film dig selv. Skal jeg nå noget, ja? Hvad kan man ikke? Øjeblik, jeg bliver så helt kæsen. Jeg siger, at det kan ikke lade sig gøre. Hvor fanden sidder der... Hvis du tænder for den. Den zoomer. Ja? Jeg siger, at det kan ikke lade sig gøre at køre ind over grænsen, når man har haft en underlig tur ned gennem Tyskland, og så komme ind over grænsen i Jylland, og så kun køre 100. Det har du svært ved, kan jeg se. Ja. Ja, vi kigger ind på en hurtigt så. Okay. Ja, hej. Så det er lidt telefon til det. Sig noget sjovt, Lars. Ja. Du skal virkelig anstrenge mig. Altså her, vil du ikke, for jeg kan ikke se noget. Det lille fjernsyn der. Nå, pej på kniv og gaffel, det var det, vi ville have.
Se, han kan. Og ingen snitsår. Der er kun en masse mad på brillerne, så det er meget godt, at han har dem på. Ja, det har sådan en korprop på. Ja, den er altså bare sket, den film. Du kan ikke provokere mig til noget som helst, Per. Jeg synes, du er lidt nemmere at provokere. Ja, jeg skal ikke så meget til. Pia bøvslige. Rørpip. Lars slå lige Ligesom Pia. jeg gjorde i svømmehallen den anden dag. Nej, det Det gør var jeg jeg ikke. bare en rigtig Ej, god det bøvs, gør hva'? jeg ikke. Den er ikke lige her. Hold da op. Drik lige noget kakao. Og så ligesom... Nej. Du skal ikke sidde og være ulækker. Blop. Hvor snakker du til kamera? Det er laser. Ja, det var det ulækker, sådan rundt i hånden. Nu slukker jeg. Ja, Lars. Så en nyhed, vi snakker også. Men jeg skal også lige betale den. Her vil du sidde køn ud, gerne. Masser af arbejde nok at lave. Og... Lille Pia evig glad. Jeg skulle faktisk tro, det var brudbillede. Hvordan går det med ham? Jeg skal ligesom bruge det, når jeg skal beskrive den for venner og bekendte. Hvad med den kælder? Har du nogen venner? Lave noget Nej, jeg har mange bekendte. Jo. Det er svært ikke at hente, når man er så godt væk, som jeg er. Jeg fortalte dig, hvis telefonen har købt sig en cykel. Ja, det var det. Det er en helt ny, eller? Ja, til 4.500. Så sådan til at cykel bare. Hvad er det egentlig? Ja, så kan jeg sidde og tage det fra og spille over på bånd, så når man bruger så og redigere. Det gør jeg også. Nej. Han er ikke lige så dyrt. Så trykker. Som dengang det de kom frem, så kan jeg få den kamera til 8.000. Jeg vil sige 10-11.000. Så kan man 8.000, når de kan til. Jeg kan lide det. Hvordan gjorde du? Au. Nu røg min arm. Jeg holdt op og startede mit eget. Det gør man jo ikke bare sådan. Så vi kender slet ikke hinanden. Vi aldrig kan... Har du nok at se til, så svarer du til forventningen? Nej, jeg havde regnet med at være millionær. Så tager det tid. Det tager lidt længere tid, end jeg havde regnet. Så er den ligesom kommet lidt ned på jorden igen. Tager du min hjelm med ud, Pia? Tager du min med hjelm med ud, René? Igen? Sover der inden du kommer hjem her? Jeg udtaler mig ikke før vi kommer hjem. Så tæt på noget, kan vi gå op, ikke? Og det nærmeste omvej, vi kan finde for at komme over byen hjem. Var det det? Ja, det var det. Prøv lige at lade være med det der. Jeg skal have noget vand. Sæt dig lige op igen, Pia. Nej. Jo. Jo. Sit. Sæt dig nu op. Nej. Kom nu! Næ. Gør det, eller du Det er får også brand. meget. Så gør jeg det.
Der er lidt godt på den her, der sidder man rigtig godt. Der er simpelthen bare så meget plads til tøj. Hvad får vi andre? Nu går også og drømmer om at få sådan noget at sige. Lars! Lars! Ej, hvor er I søde. Jeg skal holde hånd. Eller længere nede. Skal vi det? Jeg siger til dig. Lortedagens gamle. Hvor skal vi hen, du? Det eneste jeg må om det, er på så 240. Lige skal du hen, når du engang bliver stor. Hvis jeg skulle have noget, så ville jeg Det kunne vi nemlig gerne have sådan tider. Hvad? det er slet ikke ømme røv. Overhovedet ikke. Hænder. Det er en helt anden kørestil. Altså, Det var et for langt ben. Og så skulle jeg have noget, så ville jeg have den i 1100. Ja. Nu får du en sur smag i munden. Shit! Bare nogle ledetrapper. Så var det så tidligt mærke. Hvad vil du have? Vi sæder mig på. Smid røven i. Ej, hvor er du gang her? Skal der hen en dumper? Kan du sætte den over, så har man det. Ham grækeren der. Det går de to her. Jo. Ja. Hey! Skal vi se stikket? Ja. Hvad så med, hvis man har et stik, må man så ikke lægge det ned? Jo, du lægger bare ned med det samme, for ikke en ekstra tur. Altså, jeg skal ikke risikere, at hun render med. Du har ikke ekstra tur fra. Nej, ingen ekstra tur. Skal jeg trække det? Svage på en brug til selv. Vi er ikke kære så kan hende du til at tage for Lars.
Ja, det er rigtigt. Ja. Ja, det er rigtigt. Skal jeg tage for dig? Jeg har jo ikke set de korte. Den tager lidt på. Hamsterfar. Anefar og finkefar og spurvemor og spurve... Du må ikke sladre. Nej, hold dog kæft. Nå ja, og Du må ikke hanefar. sladre. Du skal ikke vise bånd. Nej, du må ikke. Hold det nu roligt, Peter, så ved du godt, så bliver vi skide fulde. Vi skal se det derhjemme. Nej! Stik. Jeg har ret godt, ja. Godt dig. Har du fået sort der igen? Hvor jeg aldrig brugt stik. Skal jeg tage en af dig? Hvorfor skal du ikke tage for mig? Lander på den, ikke? Ja, okay. Så nu skal du ikke slide æggene af spurvemors rede, vel? Og finkemor. Og marchand med dig, er der? Ja, jamen, hvorfor har jeg jo altid så mange kort? Jo, stik! Velkommen til Vegas. Det gælder, det er piger. Det er pigers tur alligevel, uanset. Er det stik? Hvad er det? Spurvemor og kattefar? Hvad for en gør du af? Ej, lad os slutte det her. Nej, jeg er stejl. Så det. Du trækker jeg nemlig lige en for dig, og så er jeg færdig til at trække for mig. Stik. Hey. Skal du have frivand på hyldet, du? Shit. Ej, jeg gider sig altså ikke. Det må være altså den et til screensport, det her. Så. Den mangler jeg. Nå. I opløbet. Jeg skal bare lige have en finkemor. Finkemor har jeg prøvet at lave stik på. Det er en grim sag, det der. Jeg skal bare lige have finkemor. Ej, shit. Sort streg i panden, sort streg i panden, sort streg i Ikke i panden. panden. Jo. Ikke i panden. Du skal ligesom tage patronen ud og skære den op på langs. Hey, kan vi lige få den her op til kameraet? Det var en lang streg. Kan vi op til kameraet? Ja. Ej, nej. Det spiser forkert. Ja, det tror jeg også. Ja, det siger alle taber jo.